kan I godt dufte. Duften af forår, og duften er, at vi snart er i sommermånederne. Velkommen til 1400's vejrudsigt. Og nu er vi så kommet ind i studien, og her kan I se prognosen for hele landet. På Sjælland, der får vi, der bliver det skyet, det er til dels sol, og på Fyn, der får vi en solrig dag. Og herovre på Jylland, der bliver det ret overskyet, bortset lige fra Herning, og der har vi det. Der kan det godt blive lidt solrigt, og det samme med Kolding. Og nu kommer vi så over til 5-døgnsprognosen, og i dag kan I se, at der får vi regn med til dels sol, og temperaturer, der ligger på omkring de 15 grader, og med en mild tiårlig. Hele ugen igennem, der får vi stort set samme vejr. Der får vi det samme med, at det ligger på en stabil temperatur på 15 grader, og med en mild til frisk vind på kun 7-9 meter i sekundet. Og så når vi til den lokale vejrudsigt for Frederikssund. Og i Frederikssund, der bliver der 10 grader de sidste 2 dage her, torsdag og fredag, og med en lille nedbør. Dog meget skyet. Så tager vi 5-døgnsprognosen for København og Nordsjælland, og der får vi også en gennemsnitstemperatur på omkring 15 grader hele ugen, og med regn. Det var så alt for vejrudsigten i dag. På gensyn. Audio